Nede i hjørnet igen, da de er ved at miste pucken. Får den igen her i stedet for. Og sætter den ind til 1-0. Der er tomt mål at skyde på dernede, og det rammer han Rungsted til 2-0. Med 1.30 tilbage på uret. Og det ligner Rungsted i semifinalen. Her slutter det, og Rungsted er klar til semifinalen, vinder 2-1 i opgøret her, og sender dermed Herning på tidlig sommerferie. Ej, han er ved at stærke dernede, Thomas Lille. Han har ved at flere flotte præstationer. Rungsted med mulighed og uenig her ved Tim Daly. Hurtigt. Danny Madsen med fart, sætter den ind. En nærmest tro kopi af målet, som Valdemar Malberg, der åbnede det hele i Esbjerg. Det her, det var Danny Madsens første mål i Rungsted-trøjen. Helt uden for pletten, man får den der altså revet helt op og river vanddunker det hele med. Det er altså en meget, meget, meget stærk afslutning, han får sendt afsted der. Bum, der popper han. Løber ud, og han er skøjt ud nu, den finske keeper. Rungsted med 6. Spiller. Og her er Markus Olsson! Persson, der driver pucken ind. Og efter en 20-30 sekunder, vælger Hjalmarsson at tage Kolpanen ud. Olsson, der finder et fint rum. Det er som om, den lige tager på trøjen eller buksekanten af Janne Christensen, der ellers prøver at ofre sig. Og jeg tror ikke, jeg kan se. 6 døgn og cirka 3 timer nu. Rungsted afgør. 28 sekunder skulle de bruge. 28 sekunder. Morten Jensen, en Esbjerg-dreng med succes i Rungsted, og nu har han forlænget den her serie. Og vi ser situationen her. Ja, Morten Jensen er oppe og luk banden af, og med det offensive mindset, han generelt spiller med, ser en åbning og kører ind og trækker den. Ej, virkelig flot smidt op i det lange hjørne. Lad den ligesom lige rulle lidt af bladet, så han får den åbnet helt op og kører den helt op. Det vinder den. Den der, der var en chance. Det er udligning. 4,2 sekunder. 4,2 sekunder tilbage. Rungsted udligner for anden gang på 3 dage til 3-3. De gjorde det onsdag aften. Der var der længere tilbage. Her 4,2 sekunder igen. Og vi er på vej i en ny overtid. Nej, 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 nej. Det er helt vildt det her. Som igen afgør hurtigt og vinder 4-3. Der er kamp 7 på mandag. Hvis nogen... Hart! Niklas Hart scorer og afgør! Niklas Hart sætter pucken op efter 4,5 minut og har lige sendt Rungsted i finalen. Sikke drøn, der kom fra Niklas Hart.